Ja, så er klokken blevet lidt 12, og i studiet har jeg altså AJ og Carly. Udtalte Carly rigtigt? Nej, det sagde du forkert. Carly. Carly! Sorry, Carly. Jamen boys, velkommen til Holbæk Radio. Tusind tak. I ser sprøde ud, og I er friske. Jeg har også taget en t-shirt på, det kan så lidt rå ud, for normalt har jeg skjort på. Jeg tænkte, at jeg fik to. At i badass drengens tur, så måtte jeg ellers sige sådan lidt. Den har sin street cred. Vi har da ikke to dødninger på, så det er meget godt. Det har vi. AJ, du har været på TV2, og i Danmark har talent. Ja. Uovervindelig, som vi skal høre lige om lidt. Kan du ikke prøve at sige lidt om den? Jo, Uovervindelig er en sang, der handler om... Det handler om, hvordan jeg gennemgik mit, da jeg først blev ramt af PTSD. Ja. Må jeg læse noget fra pressematerialet? Jamen, gør du egentlig det? Fordi der står nemlig her, at den handler om din oplevelse med PTSD, som du lige sagde, og følelsen af angst, og hvordan man ser på omverdenen. Ja. Et mix af hip-hop, R&B og rock. Jeg kan godt lide, fordi vi er nu, jeg stammer, min far, han er også musiker, eller har været musiker, og han kan desværre ikke spille mere. Nej. Men jeg er opvokset med rock, så det her rock vil jeg helst gerne prøve så vidt som muligt, og så implementere ind i mit musik. Det er noget, fordi jeg føler, det er mig. Ja. Men jeg er så uovervindelig, den har mere den her sådan de opera-rock, vil jeg sige, ikke? Altså, det klassiske implementeret i det. Vi skal høre to sange med dig, og man kan jo ikke lade være med, også som lytter, at lægge mærke til, at der er en lille smule hakker i pladen, når vi står og taler sammen. Ja. Men hvad sker der, når du laver musik? Jamen altså, jeg elsker jo at lave musik, men at grunden til, at jeg laver det, det er fordi, det er en helt anden verden. Altså, jeg kommer væk fra den her stammende person med mit PTSD kunne jeg ligesom komme væk fra den her film her, som jeg havde hele tiden om mit hoved. Så jeg laver musik for mig selv, altså fordi det gør mig til et normalt menneske, kan man sige. Altså, jeg glæder mig meget til at spille den for vores lytter, fordi den er bare super cool, og der er et flow i musikken og i det, du synger. Så skal vi ikke bare give den op for AT og Uovervindelig her på Holbæk Radio? Og så har jeg altså et par friske fyre i studiet her i vores topliste radio. Og hej AJ og hej Kali. så fik jeg sagt det rigtigt. Så fik jeg sagt det rigtigt. Jamen fedt nummer fra AJ. Og vi skal høre Min Tur, en vaske ægte verdenspremiere lige på kort øjeblik. Ja, det er det faktisk. Den er i hvert fald ikke ude lige nu. Nej. Så det. Er det en, du arbejder længe på? Jeg vil sige, på det tidspunkt ikke rigtigt, fordi at, der spillede jeg virkelig bare nummer ud. Fordi det er et gammelt nummer, det er i hvert fald over på den anden side af de 5 år gammel, ikke? Ja. Okay, så det er noget, du har fået liggende i skuffen? Ja, altså jeg kan det også, det er fordi, jeg udgiver et album her 13. april her næste måned. Og det kan det være, at de glemte nummer, for det er lidt ligesom en opsamling med det album. Sådan en,
Så det, men det er stadig fede nummer, ellers så vil jeg ikke give det. Ja, nej, men jeg vil sige, nu så, havde jeg jo så æren af at kunne lytte dem igennem inden udsendelsen i dag. Jeg kunne også lide det. Men det er også en lille smule miljøskadet, fordi vi hører virkelig meget forskellig og ny musik. Ja. Og når det er velproduceret, så kan man ligesom sige, så falder paraderne. Der er også nogen, der sidder derhjemme i stuen nogle gange og laver en demo. Ja, ja. Og det lyder jo ikke lige så fedt, som når tingene er lidt gennemarbejdet. I skal på tur og på festivaler og sådan noget? Ja, vi har rent faktisk en del eventer her. Men, ja. Jamen, her den 12. april er vi så privilegeret, at vi skal til semifinalen i Emergenza Festivalen, hvor vi skal spille på Rust. Den 12. april, som sagt. Og det bliver selvfølgelig super fedt. Skal du se, jeg hjælper dig lige, det var som sagt den 12. april. Vi kommer selvfølgelig til at give den max gas, som vi altid gør. Ja, det bliver fedt. Vi synes jo selv, at vi er meget energisk på en scene, og det, ja. Hvad laver I, som er energisk? Altså, I løber rundt og giver den gas? Ja, præcis. Jeg synes, vi leverer et fedt show, når folk ser, og som regel, så har vi også noget til publikum. Ja. For eksempel, det vi har gjort de sidste par gange, så har for eksempel, vi har lavet nogle demoer sammen, eller så har vi lige lavet, vi har en ny demo ude, en der hedder Skruet Op, ja. Hvor vi havde en t-shirt med, vi har lavet til ting i publikum, ja. Hvor vi så sagde, dem, der er big skruet op, får med t-shirt der. Ja. Og det hjælper sgu også lidt, for at de igen skulle gas. Og det tror jeg, det tænker vi nu ikke, fordi vi bare står og bare stille. Vi lægger så meget fokus på, at selvfølgelig, altså det er jo os, der står på scenen. Men det handler jo lige så meget om os, som det handler om dem. Det handler om publikum. Så vi prioriterer publikum, altså rigtig meget. Og så også senere her på året også, så popper der også nogle shows. Altså vi er selvfølgelig åbne, man kan altid kontakte Home Tour Sangsli, som er vores Daniel Svensson stående her ved siden af. The manager. Ham kan vi jo sige, at hvis man godt kunne tænke sig at høre jer to gutter, så er det bare at hive fat i ham. Ja, det er det. Jamen, Kalis nummer, vil du lave en lille intro på den? Det kan vi godt lide hurtigt. Altså, det er jo som sagt et gammelt nummer, som der handler lidt om, jeg tror alle kan relatere til, som der er for eksempel på skole og sådan ting der. Og det handler lidt om, fuck it all, det er min tur, altså. Alright. Det ved jeg. Med de ord, så vil jeg sige, prøv lige at spise ører her, fordi der sker altså et eller andet, når Kalis han siger min tur. Jamen, det var min tur med Kali her på Holbæk Radio, og vi er godt i gang. Og jeg skal altså beklage, at der er lidt knas på vores linje. Jeg håber, at I lever med det, drenge. Ja, det er helt i orden. Det skal jeg fylde. Og jeg sad og læste på Kalis Facebook-profil, inden jeg kom i studiet. Jeg prøvede at lave lidt research på mine gæster, og så stod der Tupac, Eminem, Snoop Dogg, Dr. Dre, og så tænker jeg Eastern West Coast hip-hop. Og jeg er jo så gammel, så jeg kan godt huske nogle af de her for store, ikke? Jeg er jo lidt ældre end dig. Men du har allerede som 11-årig begyndt at lave. Der begyndte jeg at eksperimentere med det rigtige. Jeg skrev min første sang som 11-årig, hvor jeg havde to piger med på min kostskolen. Jeg startede på engelsk. Der stod jeg startede med at skrive på engelsk der. Bare freestyle på engelsk også. Ja. Jeg synes, det var meget nemt. Ja. Men så blev det så senere hen til dansk. Jamen, jeg synes... Men, jeg tager bagvogn på at sige, det skal ikke være hemmeligt. Det skulle være sgu ikke. Men altså, det er klart, at når man i halvdelen af sit liv har været i en genre, så får man også noget inspiration. Hvem er du mest inspireret af i øjeblikket? Altså, lige øjeblikket rent faktisk. Der er rent inspireret af en, der hedder Tech9. Okay. På USA, og så deres pladeselskab, stort set, de har nogle rimelig fede kunstnere. Okay. Strange Music, men det,
Men jeg er sådan, at jeg spørger sig lidt ind på det der, ikke også? Det er fordi, at der er rigtig mange mennesker, der siger, ja, jeg vil godt lide Bob, eller sådan noget. Lige en skid om det. Nej, jeg ser mig ikke selv som en rapper for mig. Jeg ser mig selv som en MC. Okay. Men det er det færreste, der forstår, altså de der er nemlig fin hårdgræns mellem det, ikke? Ja. Men det er også det, jeg siger. Så jeg tænker meget på hiphop. Når men, jeg ser dig, ja, så kan jeg også se en ung LOC, inden han blev meget kompetent. Både i udseende, men også i din måde at tale på. Så det er du. Nej, men tak, altså det er jo ikke det. Jeg er meget enig. Det tager positivt. Så Holbæks piger, I må passe lidt på, hvis det er Kalle, han kommer til. Ja, men jeg skal tak for det. Det. Og jeg står ikke på under. Det er dejligt. Skal vi ikke lige høre lidt om dig, Jay? Du er jo også en foretråd, kan jeg se på dig. Ja. Og tak, men jeg er ikke single. Nej, okay, så du har sørget for, at der er ikke noget, hvad jeg er bekymret for? Ja, ja. Jeg er meget optaget. Du har sunget sammen med farfar, PDB, DJ Noise og den slags her i Danmark. Er der andre, du vil nævne? Jeg har optrådt, man siger, altså opvarmet for mig. Okay. Kalle er også opvarmet for PDB. Det gjorde vi jo sammen her sidste år. Så det var cool. Det var mega cool. Altså da jeg seriøst begyndte på det, så er jeg rigtig meget op til PDB. Så altså allerede første gang til da jeg opvarmede for ham. Altså det var en drøm, der var gået til der. Altså, så jeg er derinde og se ham til hans koncerter, der var 5 gange og sådan noget. Så han kendte ligesom i et ansigt, og hey, så er altså, ja. Altså, jeg bliver sådan en med. Hvad er ambitionen? Jamen altså, ambitionen det er at inspirere folk. Altså, som jeg også sagde tidligere, altså jeg gør jo det her for at fungere. Ja. Altså hvis det kan hjælpe folk. Også, altså det er også derfor at jeg lytter til musik. Det er fordi så er lige det her mood her, så hører lige den her sang her, eller og så har jeg det meget bedre, eller ja, altså har det selvfølgelig meget bedre, men det hjælper. Det er ligesom som jeg elsker at sige, musikken er min medicin. Og folk, som har haft det hårdt, har også tit mange gange nemmere ved at skrive noget tekst, vi andre kan relatere til. Ja, præcis. Hvad det hedder Kongen, som er en sang, vi skal høre lige om lidt. Yes, vi lever i en kold verden. Folk er nogle egoistiske assholes. Det kan jeg se af noget inspiration, men kan du ikke uddybe det? Altså, det er bare... Jeg skrev den også, der stadig var diagnosticeret med PTSD, og det som jeg bare gik og tænkte på hele tiden, det er bare, folk tænker jo nærmest kun på sig selv. Altså, nu skal man jo ikke generalisere folk, men altså, det er det her med at altså, vi er, ja, altså, mit syn på verden, det var bare, okay, jeg er helt alene, og der er, altså, ja, der er jo ikke nogen, der er der for dig, uden at det kan gavne dem, kan man sige. Og sangen er jo ny, den kom ud her i januar. Og den kom ud, det var misforstået med, der er okay, ham AJ der, han er bare en arrogant nar, fordi han ser sig selv som kongen. Nej, så var der folk, der skrev til mig, undskyld, jeg var en idiot for 2 år siden, men nu er jeg hjemme med gode venner. Ja, det var næsten sådan noget der, ikke? Men altså, og det var bare, altså, lad os være mere, altså, lad os træde det der voldsomme egoisme der tilbage, og så fokusere på, at vi alle sammen skal have det godt. Altså, i stedet for at,
og kun at være venner med en person, som der har masser af penge, der fordi han har masser af penge. Eller at man kun ringer til sine forældre, når man har brug for penge, for eksempel. Altså, det er også det samme synspunkt, kan man sige. Det var bare sådan lidt mere en form for opråbssang, for hvad det er, jeg har oplevet så meget af. Jeg står bliver helt rørt, og jeg kan også sige, da jeg stod op i morges og tænkte, at jeg skulle have to badass drenge inde i studiet, der, du ved, jeg tog en anden blues på, og jeg nu er jeg bare blevet helt varm om hjertet, og I er bare så nogle gutter med, og super cool. Når vi lige har hørt kongen, så siger vi tak for et hyggeligt interview, og så kan vi lige høre lidt om den talentkonkurrence, I skal ind til, når vi lige har hørt kongen, som jo du ikke mener noget af den slags med, men en super cool sang. Her er den på Holbæk Radio. 104,7 MHz. På 20 mænd. Og på webradio holbækradio.dk. Er I okay, drenge? Det spørger gulddrenge om, og grund til, at vi satte den, hvor det var jo, at vi her i pausen sludrede lidt om det der med at blive misforstået. Ja. Det må man jo også sige, at han blev på den hårde måde. Ja. AJ, nu er du lige kommet til mikrofonen, der lyder lidt bedre, og vi skal til at runde af. Ja, det var dejligt. Tusind tak, fordi I kom i studiet. Vi kan lige nå at tale om den her Genza-festival, hvor I har kvalificeret jer til semifinalen. Til semifinalen, ja. Hvad går det ud på? Jamen altså, som sagt, det er jo verdens største festival for upcoming artister. Det er konkurrence, det er musikkonkurrence. Så det er jo, så præmien er stor. Ja. Altså, det man, nu er vi jo så prøvet videre til semifinalen, som bliver holdt på rust. Ja. Altså, der bliver jo både holdt i København, og i Odense og i Aarhus. Og det er en international konkurrence, ja, det er bare i Danmark, og det er så kun i Danmark. Ja, det, og hvis I ryger videre, så skal I en tur til Tyskland, hvis I når i finalen, og vinder finalen. Ja, nemlig. Fra Pumphuset, ja. Og så 30.000 mennesker. Ja, og så udover det, så kan man så få mulighed for at snakke med Marshall Records. Er det sådan så, at det kun er én genre musik, eller er det alle genre musik? Det er nemlig det. Det er 8 bands, der stiller op, hvor sidst vi stillede op, der var det de første 4, der gik videre. Det vil sige halvdelen. Denne gang, der er det, jeg ved ikke, om vi har fået at vide, hvor mange bands der er. Jeg tror det samme. Jeg tror, det er det samme, hvor det er de tre første, der går videre, ikke? Ja. Og så på Pumphuset, så er det vist. Det sagde arrangøren også, der sagde, at vi skulle fokusere på et. Men altså, vi kan jo også at hvis der er, man kommer den 12. april ind på rust, så får man jo mulighed for at få en gratis t-shirt. Så giver vi sgu en t-shirt. Ja, det er godt, Morten. Så det gør vi sgu. Vi skulle gamle med vores publikum. Jeg vil gerne sige tusind tak til dig, AJ, og til dig, Kali. Det er også det, tak. Og selvfølgelig også til Daniel Svensson, som er manager for Home Chill Recordings, for at I havde tid til at kigge forbi Holbæk Radio. Det var en fornøjelse. Og så vil jeg måske have held og lykke både i konkurrencerne og i jeres karriere. Jeg håber, at I ikke glemmer de små lokalradioer, der endnu bliver et kæmpe hit. Aldrig. Det er hiphop står for. I hvert fald tusind tak til de to dejlige drenge, der lige var en tur i studiet her. Og nu skal vi lytte til noget mere musik. Her er det NXS, der med Mike Hutchinson lavede et kæmpe hit for os i